Eksempler på trusselsbreve. Du skal ikke tage det for alvorligt, kære lytter. Det er kun eksempler på, hvad andre mennesker har skrevet. Men det kan du høre mere om lidt senere her i Kulturnyt. Først skal vi høre om en festival, der begynder i morgen. København læser. Det er en uge med litteratur og bøger og sjove tiltag som digte på recept på udvalgte apoteker. Ikke biblioteker, men apoteker. Du hørte rigtigt. Så er der bogdating, der er sms-digte, pølser og poesi, og jeg ved ikke hvad. En af begivenhederne bliver, at forfatteren Frank Langmark lader sig spærre inde i et glasbur i Københavns Hovedbibliotek i 7 døgn for at skrive en ny roman. En gang om dagen vil han blive lukket ud for at svare på spørgsmål fra publikum og få lidt menneskelig kontakt. Frank Langmark skriver til daglige noveller og klummer og er tidligere Danmarks og Øresundsmester i Poetry Slam. Og så er en gæst i studiet lige nu i Kulturnyts eget lille glasbur, hvor vi vil spærre ham inde i den næste halve time. Og Nina, vil du tage håndjernene og kæderne her? Værsgo. Mange tak. Ja. Nu kan du ikke forlade Kulturnyt den næste halve time. Du kommer over i hjørnet om lidt og sidder og skriver der med din computer. På den måde laver vi en generalprøve på, hvordan du reagerer, når du bliver spærret inden for at skrive. Hvad vil du bruge den næste halve time på? Jamen, jeg kunne godt tænke mig i virkeligheden at få skrevet en lille prolog til romanen, fordi det har jeg faktisk lovet at læse op i aften på det, der engang hedder Lab. Så det kunne være en god anledning at få den skrevet nu. Og jeg tænkte faktisk på, at en af de ting, jeg har tænkt mig at lave en del af, det er noget interaktion. Så jeg vil høre, om du havde en eller anden badeværelsesscenarie, du kunne fortælle mig om, du har et eller andet nostalgisk forhold til, eller på anden måde har et billede i din erindring om et eller andet badeværelse. Badeværelsesscenarie? Ja. Det skal være et badeværelse, jeg selv har oplevet. Meget gerne. Ikke et fra film. Sådan, ligesom Truffaut, der engang blev spurgt, hvad var den smukkeste solnedgang, han havde oplevet, så siger han, det var solnedgangen i Murnaus Sunrise, eller solopgangen. Nå, anyway. Min mormors, det var egentlig bare sådan et lille toilet i sådan en gammel københavnerlejlighed, sådan med sådan noget sort-hvidt terrassogulv, men så var der blevet installeret bruser på et eller andet tidspunkt, så det var altså sådan, det hele blev vådt, når man badede, ikke? Ja. Fuldstændig plaskvådt gulv. Ja. Så kan jeg huske, hun var meget, meget glad for fransk sæbe, sådan fine franske sæber. Hvis man var ude at rejse, så var det bedste, man kunne give hende, det var en fin fransk sæbe. Lå de fremme? Den duft, de lå fremme, og hun brugte dem. Altså, så det var sådan den der fine, jeg ved ikke, om du kender Roger og Galet, sådan et meget fint fransk sæbefirma. Jeg bruger aldrig sæbe. Du bruger aldrig sæbe. Men blandet med den der, hvad skal man sige, livlige sæbeduft, så er der også, jeg ved ikke, om du kender den der sådan lidt bitre duft af gammel dame. Sådan en gammel dame, der ikke går i bad helt så tit, som vi unge mennesker gør. Okay. Er det sådan sæbe, dame, terrassogulv? Det bruger vi til eller andet, ja. Okay. Fint. Så er jeg fri nu, om jeg så må sige. Jeg er jo også spærret ind her den næste halve time, men du skal over i hjørnet og skrive. Der går jeg over nu. Ja, Nina følger dig over med. Perfekt. Sådan. Og så ser vi sidst i udsendelsen, hvor langt Frank Langmark er kommet med prologen til den der roman, han skal skrive Glasburet fra i morgen. Spis noget. Og så har vi vores fængslede forfatter her, vores gidsel, Frank Langmark, som har siddet over i hjørnet, og som nu kommer hen til mikrofonen med computer og med håndjern og med lænke, så du ikke stikker af. I morgen skal du indespærres i et glasbur på Københavns Hovedbibliotek for at skrive en roman på 7 dage, og du kommer ud 1 gang om dagen for sådan lige at møde publikum og snakke med dem. Ja. Hvad er det publikum skal gøre for dig? Jamen, de skal jo faktisk gøre flere ting. Men hovedideen er jo, at når nu jeg alligevel sidder og skriver sådan live, så har jeg jo altså også muligheden for at få noget respons lige med det samme og live. Så jeg håber da, at folk vil nærlæse min tekst og vil være med på, at jeg kan stille nogle spørgsmål til både plotdrejninger, eller om de føler, at personerne holder. Nu har du siddet indespærret her i en halv time, og har prøvet at abstrahere fra alle de indslag og interviews, vi har haft. Har du fået skrevet noget på din prolog? Jeg har fået skrevet lidt, ja. Må jeg høre?
Ja, det startede med, at det var faktisk lidt svært i starten, så der blev det en lidt mærkelig beskrivelse. Men det er kort sagt en fyr, der vågner op i et rum, der ikke er hans, ved siden af en ung sovende pige, og han husker intet overhovedet for de sidste 2 døgn. Det var sådan lige det, jeg prøvede at skrive i starten, så blev det mærkeligt. Han fokuserer på hendes næsebor. De er så smalle, at man får lyst til at mærke efter, om hun overhovedet trækker vejret. En hæs lyd fra struben signalerer, at hun også er en overlever. Han vender sig om på ryggen og kigger op i et hvidtet brædeloft, ikke hans eget soveværelse. Brædeloft er ulovlige københavnske lejligheder. Stiger gennem brædderne og prøver at huske. Intet. En indskydelse får ham til at kigge ned under dynen. Han er nøgen. Dernæst over på pigen. Hun er rødhåret. Det er nok til at berolige ham for nu. Han sætter sig op. Kulden stikker, der må være et vindue på klem et sted. Lyset i rummet er gulligt på grund af et orange rullegardin. Hans eget soveværelse er mørkt som en kælder indtil midt på dagen. Han sætter en fod på gulvet. Bart plankegulv. Endnu en designfadese. Soveværelset så skal have pelsagtige tæpper, så man undgår iskolde fødder fra et tødeligt besøg. Han kigger efter sine underbukser under sengen. De er der ikke. Han kigger på pigen igen og bedømmer hende til at være gammel nok til, at hun kan bo for sig selv, og han tager chancen og lister ud på gangen. Væggene er beklædt med lysebrun hessian. Hvornår har man sidst set det? Måske skulle han alligevel finde sine underbukser. Fuck det. Som om han ikke havde prøvet værre. Der er ikke nogen billeder på væggene, der kan afsløre noget som helst om beboeren. Det eneste, han bemærker, er, at rislampen i loftet er gullig. Hun er ryger, tænker han. Øllerne, eller hvad fanden han nu har drukket, trænger sig på, og han vælger den ene af de 2 døre i enden af gangen. Han træder ind i et mikroskopisk badeværelse, der slet ikke står mål med det indtryk af et helt hus, han egentlig efterhånden havde fået sig. En kvalme melder sig, ikke så meget på grund af duften. En viderstykkelig blanding af parfumer og noget ubestemmeligt dameagtigt, der slet ikke passer overens med en unge pige i sengen. Det er farverne. Overalt sæber i neonfarver og med næsten batikagtige blandingsfarver. Bolcher til skridtet. I dyb kontrast til et ellers minimalistisk sort gulv og hvide klinker. Han pisser med et tordnende vandfald. Han kan ikke holde ud at være her. Snupper et håndklæde på en krog. Et stykke sæbe falder på gulvet, og nogle små farverige sten spreder sig over gulvet. Det opdager han dog ikke. Han er mere orienteret i retning af håndklædet om hans liv. Motivet er en badminton-kitche og en fjerbold. Håndklæder skal ikke have motiver. De skal bare være ensfarvet, tilpasses farven til resten af badeværelset. Som grafisk designer er man overraskende konservativ, når det kommer til spraglede elementer i ens hjem. Han skubber til stuedøren. Han træder ind i Biva, hvis Biva havde været frontlinjen mellem Nazi-Tyskland og Rusland. En 80 kvadratmeter stue, flimrende i sollys fra patienter, der får liv af et vindue på klem. Et hjørne er proppet med sorte lædermøbler. Stuebord med marmorplade. Marmorplade. Og lige foran ham et stuebord med lysebrunt laminat. På gulvet... Ja. Er der mere? Hvor langt? Eller? Ja, jeg kan lige springe til slutningen her. Sidste 4 linjer her. Ja. På gulvet et leben af mennesker i pludselig tornerusisk dvale. Det eneste, der holder dem i live i disse minutter, er en fedladen fyrs snorken i den ene læderstol. Hans hawaiianske tøjvalg spejlede resten af selskabet gør det klart for den ketcherklædte af døråbningen, at denne mand, hvis han holdt inde med at snorke, ville alle i rummet dø af kedsomhed. Det var sådan noget, der lige være noget til sidst. Frank Langmark kan fra i morgen opleves på Københavns Hovedbibliotek indespærret i et glasbur, hvor han skriver sin nye roman i løbet af de næste 7 dage. Slut for Kulturnyt i dag.